Hej, mit navn er Chris. Velkommen til Ocean Dives YouTube-kanal. For tiden kører vi udsalg, og det går strygende. Og som jeg lovede i starten, da jeg sagde, at vi ville køre det her ophørsudsalg nede på Sønder Fasanvej, jamen efterhånden, som vi gravede os igennem de bunker, hvor vi har nogle produkter, der ikke har rørt sig super meget, jamen så vil de komme på. Og nu er vi nået til en G2, Super Pro G2-computer. Og det mærkelige er, at det er faktisk en computer, vi ikke sælger særlig mange af. Vi sprøjter Aeon Core-computer ud af butikken i vildskab. Vi sælger også en masse shareorder, men Aeon Core, det er klart vores storsælger. Det er der ikke nogen diskussion om. Så i dag der har jeg simpelthen valgt at tage en G2-computer og sige, at når du ser den her video, så kan du købe den her computer inde på vores hjemmeside for 3500 kroner. Og det er usandsynligt uhørt billigt. Og der er en til salg, og når den er solgt, så er der simpelthen ikke flere til den pris dernede. Og hvis du sidder og tænker, at du godt kunne tænke dig at få en transmitter sådan, at du kan få overført dit flasketryk i flasken til det digitale her, så kan du købe transmitteren ved siden af. Den koster altså 2500, så en samlet pakke, inklusive transmitter for 6000. Det er, undskyld udtrykket, pis billigt. Så når du ser videoen, hvis du er interesseret i den her computer, så synes jeg, at du skal skynde dig ind på hjemmesiden og se, om den stadigvæk er til salg. Hvis ikke du ved noget om, hvad farveskærm gør for dig, så må jeg sige til dig, at så er det på tide at finde ud af det, fordi det at have en farveskærm undervejs, når du dykker, det er fantastisk. Nu er den her blevet lidt sløj i farven her. Prøv at se, nu fik jeg lige tændt for den igen. Så det, der sker dernede, det er jo, at du har faktisk en skærm, der står lysende klart, når du dykker med den. Og det fede er, at når du dykker i Danmark, jamen, så er det jo mere eller mindre mørkt, når du kommer dybere end 15 meter. Så hvis du tænker at dykke hjemme, så er farveskærmscomputer, jeg vil ikke sige, det er alfa omega, for det er det ikke. Men det er i hvert fald en feature, som gør, at det bliver rigtig, rigtig fint. Kommer du en lille smule op i årene, lad os sige, at du er i et eller andet sted i området omkring de 50 år, jamen så er der heller ikke nogen tvivl om, at en farveskærmscomputer, det vil give dig rigtig meget på din dykkerfront hernede. Nå, vi har taget den her G2-computer, vi har en af dem tilbage, og nu skal den videre på sin færd, så hvis du ser videoen, og du lægger mærke til det, så var prisen 3500, det er et knaldgodt tilbud. Køb transmitteren ved siden af, der er en til salg. Skynd ind og se, om den stadigvæk er ledig, og hvis den er der, så synes jeg, at du gør simpelthen en handel, der er helt uovertruffen. Har du spørgsmål til computeren, så står vi altid klar til at hjælpe dig med det på nettet eller i butikken. Vi ses. Ha' en rigtig dejlig dag. Hej hej.